Marius, hvad har du at sige indtil videre? Jeg vinder ikke. Det er helt vildt, det her. Du, der starter 6'er. Dine øjne skal blive mere spredt. Jeg skal bruge det der sæde. Ja, nej, du må blive det. Det er jeg, der skulle have prøvet. Skal du, Marius? Ja, jeg skal. What the fuck, mor? Who the fuck are you? Max. Hello. Hello. What's up, guys? Det her, det er Odense Go-Kart. Og jeg ligger nummer 1 i A-finalen. Slik på den, slik på den. Nej. Alle sammen skal ikke tro på Jonathan, han løber. Så cutter vi. Jeg har experience. Forstår I det? Jeg har experience. Så cutter vi.